Hej og velkommen til Edge Team Tech Tips. Jeg hedder Rasmus Harbitz og er Application Engineer hos Edge Team. Jeg vil i dag vise lidt omkring at sætte tags på ens features og parter, for man kan gøre det nemmere for sig selv til at søge i en kompleks assembly for eksempel. Så lad os hoppe over i SolidWorks og kigge her. Her har jeg et eksempel, der er der en del her med en masse assemblies i og masse parter, og det kan hurtigt blive uoverskueligt, hvis der man ikke lige kan huske, hvornår man sidst havde fat i det, eller hvor det var henne. Det kan være, at det er flere måneder siden, man lige var inde i det. Så det man kan gøre, det er, at man kan sætte det, der hedder tags på, og man kan søge tingene frem. I har garanteret allerede prøvet at søge via det her filter her, søgefelt heroppe. Og så der var en gang, der var jeg lidt forudsigelig, så jeg tænkte lige, at jamen, hvis der har noget med noget pumpe, så kan jeg søge det frem her. Og der er simpelthen sat tags på alt det her. Du kan jo se, at der er ikke rigtig noget, der hedder pumpe nogen steder, men det kommer frem, fordi jeg har sat tags på. For lige at vise det, det kan jo være, at jeg gerne vil sætte tags på noget andet. Jeg vil gerne, vi kan jo sige, at jeg gerne vil have markeret de her gulve hernede. Det vil jeg gerne have, det kommer frem, så jeg sætter en tag på, der hedder test for eksempel. Trykker enter, så er taggen sat på. Jeg går herop, trykker test. Og så kommer det kun gulvene, der kommer frem. Som man kan se her. Og vi kan for eksempel også lige gå ind og vise lidt, hvis der er nu, at nu åbner vi den her i en part for sig selv. Og så i stedet for, at det er parter, så er det altså af de forskellige features. Det kunne være, at der var noget på den her sketch her. Og den her sketch. Der vil vi gerne sætte en tag på. Der kan vi skrive, at vi gerne vil have, være hvis det, at det skal rettes, så skriver vi lige rette på her. Så kan man altid gå ind og skrive rette, og så kommer de her sketches frem. Fordi det er dem, man skal til at rette i. Vi har i dag været inde og kigge på, hvordan man sætter tags på ens features og på ens parter. For netop at gøre det nemmere for sig selv og nemmere at søge frem på nogle af de der komplicerede parter, som I højst sandsynligt er ved at lave derude. I har også set, hvordan man sætter dem på. Og set, hvordan det fungerer. Hvis I skulle have nogle spørgsmål eller problemer med den her feature, så skriv ind lige til os på support@edge-team.com. Og du skal have mange gange tak for, at du så med.